Hvad er dine forventninger til kampen her mod Hobro? Jamen det er meget det samme som vi også spiller mod Esbjerg. Vi kommer til at have bolden meget, og vi skal lirke et forsvar op, som står rimelig lavt, og der, hvor der ikke er så meget plads. Fin vending af Tømmermor. Hvis Mikkelsen kommer godt fri, Tobias Mikkelsen. Og den bliver rettet af. Jamen, det har været super fint, spændende og ja, sjovt at opleve kampen. Og både interviewe spillere og selvfølgelig også se kampen og prøve at filme lidt. Den første ting, jeg filmede, det var så målet, som Maxi han scorede. Det er et stort talent. Ja, 100%. Du oplevede spillerne sådan helt tæt på, også i omklædningsrummet efter kampen, og ja. Hvad siger du egentlig til den der dans, de havde efter kampen? Det var lidt vildt, synes jeg. Blev du lidt nervøs? Ja, en lille smule. Tak for i dag.